Det er sådan et godt klassisk design med et twist. Så døren her er, ja, vi kalder den for barcode. Selvfølgelig inspireret af selve mønstret på designet. Og tager udgangspunkt i egentlig også et møde imellem den måde, man producerer døren på i dag hos Vale. Det rationelle i den produktion, der også ligger i en moderne produktionsteknologi, men hvor man også arbejder netop med at bringe det gode håndværk og så det kan man sige, rationelle produktionsværk sammen i designet. Så det er ligesom startet ud med, at man har nogle forskellige lameller, nogle forskellige bredder, som bliver stykket sammen langt hen ad vejen som et standardprodukt, og så kan man i sidste ende tilføje det antal lameller, der skal bruges for at gøre døren færdig til det givne projekt, altså den præcise bredde, som døren skal have. Der er ikke nogen, det er ikke en lagervare, det er ikke en dør, som standard altid kommer en bredde eller en højde. Det er en dør, der bliver lavet hver gang unikt til det hus, som døren skal sidde i. Det vil sige, både bredden og højden af døren har en et unikt mål fra gang til gang.